Region Hovedstaden driver Danmarks største sundhedsvæsen med et budget på omkring 40 milliarder kroner om året. Regionsrådet skal i gang med at lægge budgettet for næste år. Kan du sætte et par ord på årets udfordringer? I Region Hovedstaden der må vi ikke indkræve skatter, og derfor er vi meget afhængige af den økonomiaftale, der blev indgået med regeringen hvert år. Og det gjorde vi i juni måned, en meget stram aftale, der betyder, at vi samtidig med, at vi skal indføre ny IT og ny medicin, og vi bliver flere og flere, der skal behandles, så altså samtidig skal ud og spare 360 millioner kroner på vores hospitaler, og også må kigge på den kollektive trafik, som også bliver en kæmpe udfordring. Det er sådan, at lige nu der bliver politikerne præsenteret for de her besparelsesforslag her den 23. august, og så går forhandlingerne i gang. Vi skal have lagt et budget senest den 1. oktober, så jeg håber, at alle vil lægge sig i arbejdstøjet. Og for mig er det allervigtigste, det er, at vi kan blive ved med at arbejde hen imod et mere menneskeligt sundhedsvæsen, hvor vi på trods af travlhed, på trods af alle folk løber enormt stærkt, bliver ved med at kunne se den enkelte patient i øjnene og også kunne inddrage de pårørende mere, end vi gør i dag. Og selvfølgelig så også, at vi er nogle ansvarlige arbejdsgiver over for de medarbejdere, vi har, vi ved, der løber stærkt. Uden dem er vi jo ingenting.